Der er gratis salat bare i januar. Det kørte vi altså ikke med, vil jeg bare sige. Fortæller tjeneren også begejstret på skrift. Og det gør en kødpige pludselig til en salatpige. For hvem elsker ikke gratis salat? Jeg tror, hun var en salatpige. ja, en når salatbige. det er gratis, men gratis mad er bedst mad. Men prøv at høre, det er glad for, at du har den anbefaling. For så har jeg en anden anbefaling. der er mange, og I skal have mange tak, alle lyttere, læsere, bekendte af programmet, for at have tippet mig om den her historie. Og jeg har været... Øh... jeg ved præcis, hvor vi skal hen. Jeg har været nødt til faktisk at købe abonnement. Øh, nyt medieabonnement. Jeg læste den der uden for betalingsmuren, ja. fordi de godt selv havde luret, mm. de, de havde ramt den her. Men, men, den var så god, at der har været 5,6 millioner har skulle læse den, Og det forstår jeg. Så de har sat betalingsmur på. Det forstår så jeg. Så jeg er nu stolt abonnent på JP Vejle. Og jeg er så glad for, at du tager den op, fordi jeg tænkte, da jeg så det her. Ja. Øv, vi ikke sender i dag. Ja. Efter et par dage, tænker jeg, den kommer til at være gennemtærsket alle steder. Ja. Men ved du, hvad der har manglet? Nej. De, altså, der har jo ikke været noget inside job. En ekspertkilde. Præcis. Der mangler en ekspertkilde, og jeg sad straks og tænkte, at den grund... Den har, den har, har gået sin sejrsgang, historien, og vi er ikke engang kommet til, hvad historien er endnu. Men den har gået sin sejrsgang blandt mennesker på Twitter, som aldrig har været der. Hold kæft, jeg håber, det er to forskellige historier, vi taler om nu. Men det, ved, det ved, jeg, <laughs> det det er, det er det ikke. Ellers så skulle JP Vejle have haft en unik uge, og det er ikke umuligt. Nej, det jo. tror jeg, de har tit. Uh, vi opdager det bare ikke. Men nu er jeg jo abonnent, så det kan jeg jo finde ud af. Jeg har savnet en ekspertvurdering. <laughs> ja, vi skal... Og, og, den skal du give mig. Vi skal til Vejle. Vi skal skal til JP Vejle. Øh, overskriften er, kald mig bare proletar. Jeg elsker Bones. <laughs> og det er, det er, for helvede, det kunne stå på min gravsten. Det er så godt, det her. Og vi, øh, vi kommer skulle bare til at løbe en slag i skærm, for det er noget af det fineste journalistik, der kommer ud af trekantsområdet. Silicon Vejle. Damesjournalist, måske? Vi er uden damesjournalist. Det er Hanne. Han er madenmelder. Og ikke en salatpige. Fanden han med et hårdt job i det område, vil jeg sige. <laughs> ja, du kan tage på det der treetop, og så er det det. Så har du været der. Så kan du holde fri. Ja. <laughs> øhm, hun har været på Bones. Fuld af fordomme tager JP Vejles madenmelder på Bones for første gang. Det bliver en aften fuld af overraskelser. For Bones er meget mere end et amerikaniseret steakhouse. Og her vil jeg allerede som første ekspertvurdering øh, siger, lige præcis, lige præ fucking sidst. Okay. For det var det, vi altid sagde, fordi folk sagde jo, når vi er jo ligesom Jensens bøfhus. Nej, det er vi ikke. Det er I ikke. For på Jensens, der ligger de bøfferne på et samlebånd, mm. Vitterligt, et samlebånd, og så kører den igennem en grill, og så steger den bare bøffen. Det gør I ikke. Vi har grill. Jeg elsker, at du talt, som om du stadig det. er ansat i firmaet. Jeg er ligesom fans, fodboldfans. <laughs> vi vandt i går. Min klub. <laughs> Vi spillede godt. Du sad bare og spiste pølse. Du spillede <laughs> Vi spillede en god, vi en god kamp. Ej, vi er så meget nede med skader. og Liverpool. Siger <laughs> Leif. Live. Er det så dårligt. Inden han tager videre til paddel. Hanne Gasbjerg er en af JP's faste medlemmer. De har simpelthen flere med rødder i byen. Hun arbejder sammen med Lars Trane med jævne mellemrum for at dele deres kulinariske oplevelser. Ligesom vi lige har gjort med Miami. Ja. Hun starter sådan her. Nu, nu kommer vi til at artiklen. Det her, det var bare en intro. Det er bare bones. Min medspiser vifter med strømpefødder i klipklapper, i det vi træsker over et mørklagt nørretorv. Hvorfor gør jeg så umænd, når man skal på bones? Sindssygt at møder op i klipklapper. Altså i, i skulde. Det ser man også i København. Fem minutter for sent på den, var jeg på vej op ad trappetrinene til restaurantens hoveddør, og hørte mig selv sige det samme. Ja, det er jo bare bones. Men bones er ikke bare bones. Det ved jeg nu. Jeg Har været her før, spørger en vært, og det kunne have været mig. Det kunne have været dig, for du var vært. Det slutter jo min karriere hos Bones, det er jo som vært. Guldkanon. Ja, kunne det være jeg, ja, der kommer her? Guldkanon. jeg vil sige, guldkanonen, det er jo mere boss boy. det er jo der, jeg starter min karriere. Ja, undskyld. Det er, Æm, det er bare sådan en fed titel. Guldkanon. guldkanon. Kæft, jeg kanonerede den. Min medspiser, en dedikeret Bones-veteran. Jeg er jo lidt ked af, at man ikke får mere at vide om den her mystiske Mr. Mox, der spiser med, mm -hmm. som spiser meget på Bones. Det kunne være dig. <laughs> det kunne det. Nikker. Jeg ryster på hovedet. Det er min første gang. Indrømmet. Jeg er fuld af fordomme. Jeg har altid set Bones som et samlebånd steakhouse for proletariatet. Et påklistret, amerikaniseret koncept uden sjæl. Her synes jeg jo også, hun giver noget af sig selv. Og siger, at jeg har sat med mange fordomme. Det er en ærlig anmelder. I salat, PR. Og den, den tror jeg altså ikke, at jeg har skudt afsted. Hvorfor? Selv i 2015, fordi... Ikke, jeg, havde ikke, jeg havde ikke modet. Det var jo ikke i 15, du arbejdede på Bones. Det var jo 2005, Nå, ja. du arbejdede på <laughs> Bones. Du må jeg lige mindre om tanklejden her. Vi Hvis <laughs> du lavede 0% Bones i 15. Jamen, du lader ikke mærke til, at der var tit, så efter vi har sendt, så kørte jeg lige over Det var det, du alt... altid skulle. Okay. Nej, det Nej, det er rigtigt. Det, vi, vi, taler fem. Jamen, Æm... jeg havde ikke øh, det gå på mod. Jeg kan godt lide det, at han ligesom bare, eller hun, jeg tror, det er en mande værd. Du var da flittig med spandjoken og, og Ja, Ja, men det, det, er, når man ligesom havde mærket bordet. Det her, det er jo lige på op i døren. En ung tjener vifter os hen mod salatbaren, imens vi følger hans, okay, det er en mand, ungdommelige skridt, ungdommelig skridt også, gennem restauranten, klukker jeg ned i kraven, af mange ting er jeg ikke en salatpige. Jeg skulle også til at sige, der hvor jeg synes, at jeg ved, jeg kunne forestille mig, at folk er indineret af helt andre grunde, men det er sådan, verden er nu til dags. Der hvor jeg føler, at det er lidt ofte bemærkning, det er, at der er næppe mange salatpiger i Vejle. Nej, vejle. Nej. Nej. hold nu op. Og, øh... Jeg er en kødpige. Det er hvad jeg er, siger Hanne. Og det tror jeg altså rigtigt. Derfor er det også altså lidt mærkeligt, at jeg ikke har været her før. Kødparadiset for masserne. Spice up your life, står der på retroskiltet på væggen. Og det kan jeg jo sige en lille sidestøj. Vi var nødt til at bolde de her ting fast, fordi folk tog dem. For Jamen, de var så fede. Så fede. Kun have, fede ting. Du vil have dem derhjemme jo. Der er en i Silkeborg, der har et baseballbat. Sådan en metalbat. Der er vel mange i Silkeborg, der har et baseballbat. <laughs> ikke, Men en har et fra Bones. Okay. Jeg smiler for jeg føler mig ikke særlig kontroversiel lige nu. Faktisk lidt proletar. Jeg er hverken, men det er hverken proletar eller spicy. Og så kommer der lidt om stedet, og bla bla bla. Det er ligegyldigt. Der er gratis salat bare i januar. Det kørte vi altså ikke med, vil jeg bare sige. Fortæller tjeneren også begejstret på skrift, og det gør en kødpige pludselig til en salatpige, for hvem elsker ikke gratis salat? Så hun var en salatpige. Hun blev Ja, en salatpige. Når det er gratis, men gratis mad er bedst mad. Sådan er det. Inden jeg dykker ned i salaterne, bliver jeg ragt det, der ligner en smørbrødsseddel. Min medspiser, der kan recitere bones-menuen i søvne. Lad kuglepinden glide hen over papiret uden at se op. En Route 66, bestiller hun. Oh. Men den havde vi også ved at sige. Og Route det 66? <coughs> er det den samme som dengang? I ja, nullerne? Route 66, det er ligesom. For dig, der, det er for dig, der ikke kan vælge. Det, det kan er jeg det jeg hele. Kan det kan Og hun har ikke lyst til at vælge, han her. Hun er jo madspiser, hun skal jo se det hele. Øh, der er alt muligt. Der er ribeye, der er spare ribs, der er big boy burger, der er tilbehør, der er kartofler med frityre og så, og så